I den her video, der vil jeg vise, hvordan jeg syr mit for til min French Market Bag her fra Petit Knit. Jeg har klippet mit stof, jeg har klippet en cirkel, og så har jeg klippet den her rektangel her efter de mål, der er angivet i opskriften. Og det allerførste vi skal, det er at lave en fransk søm herude på den korte led af vores rektangel. Og hvis dit stof har en retside og en vrangside, så skal det altså ligge vrang mod vrang, så du har retsiden ud af her. Men nu vil jeg gå hen til min symaskine, og så vil jeg sy langs den korte led her 8 mm inden. Nu har jeg syet langs kanten her på den korte ende af mit forstof, så nu vil jeg lige vende det rundt en gang. Sådan der. Og så skal vi have syet en gang mere, bare 1 centimeter inden. Så vi skal selvfølgelig sørge for, at alt er foldet pænt ud her. Du kan lige give det med strygejernet, hvis det driller lidt. Og så syr vi altså 1 centimeter inden, lige 2 mm længere inden, så vi får skjult den her rå kant her. Så har jeg syet en gang mere her, bare 1 centimeter inden. Så hvis vi kigger ind i vores for her, så har vi altså sådan en flot kant her, hvor den rå kant er blevet fuldstændig skjult. Og så skal jeg altså have sat den her cirkel fast, og der vil jeg gerne lige hjælpe mig selv lidt på vej. Så jeg ligger lige mit for fladt, og så får det lige en ordentlig tur med neglen her, så jeg lige får lavet sådan et mærke. Og så folder jeg den lige en gang her, og lægger den hen til syningen, og giver den et ordentligt tryk mere her. Så skulle der gerne komme nogle mærker i mit stof, som jeg kan gå efter. Det samme, det gør jeg lige på cirklen. Folder den på midten, og giver den et ordentligt tryk her i kanten med neglen. Og i den anden side, folder den en gang mere. Sådan der. Og giver den et ordentligt tryk her. Hvis der ikke kommer nogen mærker i dit stof, så kan du gøre det med et strygejern. Men nu har jeg altså 4 mærker her, jeg kan gå efter. Så tager jeg mit for, eller det her rør, jeg har lavet, og så sætter jeg et mærke til her ved min syning. Sådan der. Og giver den en nål. Sådan der. Så gør jeg det samme her i den anden side. Mærket, jeg lavede med neglen, over det andet mærke, jeg lavede med neglen. Og sætter en nål. Og jeg gør det selvfølgelig ved alle 4 mærker, jeg har lavet her. Så har jeg placeret 4 nåle rundt her, og så vil jeg bare gå i gang med at sætte flere nåle ind her. Jeg tror, jeg sætter sådan en 3 stykker her, imellem de nåle, jeg allerede har sat. Så har jeg altså nåle hele vejen rundt i kanten her, og jeg er sikker på, at alt sidder som det skal. Og så vil jeg lige give den sådan nogle indhak her med min saks, hvor jeg lige klipper sådan cirka 30 gange rundt i kanten her, sådan en halv centimeter ind. Sådan der. Så har jeg lavet de her indhak her hele vejen rundt i min bund, og så skal vi altså i gang med at sy igen. Så nu vil jeg sy rundt her i kanten med 1 cm sømrum. Så er min bund altså syet fast her, så det jeg mangler nu, det er, at jeg lige vil zigzagge den rundt her i kanten, sådan så at den ikke travler. Jeg fjerner lige nogle nåle her. Og når jeg så har gjort det, så mangler vi altså bare at bukke denne her kant ned. Og det gør vi ved først at bukke den 1 cm ned, og så bukker vi 1 cm mere, og så syr vi her langs kanten. Så det vil jeg lige gå hen og gøre på mit bord, sådan så at jeg er sikker på, at det kommer til at være helt lige. Så har jeg altså fået den zigzagget hernede i bunden, og lavet det her ombuk i toppen af mit for, og er nu klar til at montere det på tasken.